for her kommer de. Vi kan se startvognen begynder at sætte tempoet op, og når de passerer dommertårnet, så sætter vi stopuret i gang, og så sender vi altså ud på 1000 meter. Indvendigt Chris Anker Sørensen, udvendigt Armani S. 100 meter frem til start. Startvognen accelererer på vej til at sende de to deltagere afsted. Der gik starten med Chris Anker Sørensen, indvendigt, udvendigt, Armani S. Og det er 1000 meter frem på løbet her. Chris Anker Sørensen ligger godt ud indvendigt. Armani S tager en forholdsvis rolig start. Imponerende at se teknikken for Chris Anker Sørensen på den her grusbane, som det jo rettet er, med de små racerdæk, der er han stadigvæk i føring med en halvanden længde til Armani S. Indvendigt Chris Anker Sørensen, det er første gang, han betræder banen her i Odense efter en opvarmningsrunde. Udvendigt, der har Armani S altså været det meste af livet. Indvendigt Chris Anker Sørensen om lidt op på vej og passerer den første halvbane stadigvæk i føring. Armani S skygger udvendigt og rigtig godt med, men de lurpasser lidt på hinanden i øjeblikket, ser det ud til Chris Anker Sørensen og Preben Kjær. Helt anderledes tempo på løbet nu her, hvor Chris Anker Sørensen forsøger at ryste den lidt af. Armani S bliver kørt afventende af Preben Kjærskov. Indvendigt Chris Anker Sørensen, udvendigt Armani S. Nu er det gennem sidste sving, der resterer blot 450 meter af løbet her. Er der ikke rigtigt for alvor sat turboen til Chris Anker? Ude i banen søger Armani S for Preben Kjærskov, der vil sikre, at der ikke kommer noget kampelæse, når det kommer til at gå stærkt ned gennem opløbet. Deltagerne midt i sidste sving med oksen fra Hammelfors, Chris Anker Sørensen, i det, der bliver hans sidste cykelløb i karrieren. Fremover er det måske ikke ekspertkommentator, vi skal se ham for. Nu skal vi se, om han kan holde den stangen udvendigt i Armani S. Det er Chris Anker Sørensen, der kommer ned gennem opløbet. Lad dem bare mærke, der er tilskuere fortsat. Og lad os så se, hvem der klarer sig bedst. Normalt klarer travhesten sig bedst. Men kan Chris Anker Sørensen sprinte fra til slut? Han forsøger i hvert fald Chris Anker Sørensen. Kjærskov kommer nærmere med Armani S. Indvendigt Chris Anker giver det sidste. Og han forsøger at få kørt den hjem fra føring. Armani S kommer på de sidste meter. Nu kommer der tempo på. Op i sadlen for Chris Anker. Armani nærmer sig på målstregen. Chris Anker gør det, tror jeg faktisk akkurat. Efter en fantastisk afslutning, så det ud til, at Chris Anker Sørensen akkurat vandt foran Armani S. Men det er selvfølgelig dommerne, der giver os den endelige indløbsrækkefølge, efter at have kigget på målfotoet. Ja, vi tager den i slow hernede igennem opløbet. Det var tydeligt, de havde respekt for hinanden, de to, Chris Anker Sørensen og Preben Kjærskov. Der var ingen rigtig, der ville gå frem og sætte tempo på. Midt i opløbet forsøger han måske at stikke fra Chris Anker. Han var også op af sadlen til slut, og der kommer Armani S altså ud i banen med en fantastisk fin afslutning. Ved første øjekast lignede det Chris Anker, men den kommer godt nok tæt på Armani S til slut. Her rejser han sig i sadlen. Og Chris Anker Sørensen, han forsøger altså at køre den hjem fra spids, men den kommer meget tæt på Armani S på de sidste meter, og målstregen passeres i disse sekunder. Og spørgsmålet er, hvem der vinder. Det skal vi ikke kloge i. Det må være dommerne, der giver os en endelig indløbsrækkefølge. Der er forskel på størrelse af rytter og hest, men det var i hvert fald et fantastisk opløb, og et fantastisk løb, vi fik mellem Chris Anker Sørensen, Armani S og Preben Kjærskov. Dommerkomiteen har netop meddelt, at den forløbige vinder af dette løb, det blev altså Chris Anker Sørensen, som er udråbt som en forløbig vinder, og det betyder så også, at vi kan gå ned på pladsen til vores reporter Søren Nogen, der kan gøre klar til at tage imod Chris Anker, og i øvrigt Søren få lidt reaktioner dernede fra. Hvem vil jeg snakke med nu? Men inden vi kommer til Chris Anker Sørensen, så har vi også energiminister Lars Christian Lilholt her på plads på Fyns Vedløbbane i dag. Velkommen til. Tak skal du have. Det er jo en kæmpe fornøjelse at være her i dag til Richard Møller Nielsens mindeløb her. Se, ikke mindst alle de mange mennesker, der er kommet. Jeg synes, det er meget, meget imponerende. Det er stort tillykke til Fyns Vedløbbane, det her. Det viser, at Vedløbbane er virkelig på vej fremad. Og så har vi lige haft Chris Anker Sørensen, en af de allerstørste i de sidste 10-15 år i dansk cykelsport på Oval herude. Han ligger cykelskoene på hylden nu. Hvordan var det at se i et af hans sidste løb? Det var jo en kæmpe fornøjelse at se ham konkurrere med en hest og ovenikøbet vinde. Det må jeg sige, det var godt gået, det var. Tror du, han havde så meget speed i benene? Ej, jeg troede hesten ville vinde. Det var jeg ret overbevist om på forhånd, men jeg vil bare sige, det er jo en cykelrytter af virkelig karat, vi har her. Ha' en fortsat god eftermiddag her på Fyns. Tak for det. Hej Chris Anker. Hej. Kan vi ikke lige få dig til at rykke en lille smule med herude, fordi så kan vi nemlig få dig på fjernsynet deroppe også. Det er i hvert fald. Den er rimelig høj. Så er vi nemlig klar. Chris Anker, har du fået pusten? Nej, ikke helt endnu. Det var rimelig hårdt, må jeg sige, og det var sindssygt løst gruset. Så jeg sank i her til, så jeg troede faktisk her rundt i svinget kom hesten, og jeg tænkte nu, at du tabte den.
men det lykkedes lige at holde den. Der var rimelig meget modvind derovre, så jeg vidste godt, at jeg ikke skulle bruge alt for mange kræfter der. Ja, det var det næste, jeg skulle spørge om. Du har kørt på pavé i Nordfrankrig, du har kørt på små gidestier, ville kalde det, i Pyrenæerne. Hvordan var det at køre på vedløbsbanen? Det var en helt anden oplevelse, og jeg vil sige, at jeg aldrig prøvet at køre noget, der var så løst, og cyklen sejlede rundt om mig, så jeg var også spændt på, om jeg lige pludselig røg ind under vognen, for jeg havde ikke altid lige styr på cyklen. Jeg husker tilbage i 2010, efter en etape i Tour de France, der kom du i mål. Der var du lidt mere træt, end du så ud til at være nu. Der havde du 27 kræfter tilbage. Hvor mange kræfter har du tilbage efter i dag? Ej, jeg har lidt flere, måske 45. Hvad skal Chris Anker Sørensen lave nu, efter cykelskoene skal lægges på hylden for godt? Jamen, jeg har jo stadigvæk få løb tilbage, og så skal jeg stadigvæk være med ind over holdet her, Rivalsi Vanvik Speed, hvor jeg skal lave en masse godt arbejde for dem, og støtte dem og hjælpe de unge videre. Og jeg sørger for, at vi forhåbentlig kan blive et endnu større hold, end vi er nu. Og så derudover så fortsætter jeg også ved TV2 som kommentator. Så vi slipper ikke helt for dig endnu? Nej, de slipper ikke for mig. I kommer til at høre meget mere til mig. Hvordan var det at være til travløb i dag? Det var en fed oplevelse. Jeg har aldrig været her før. Den eneste travoplevelse, jeg har haft, har været at spille derby som barn. Et fuldstændig legendarisk spil. Så det er rigtig fedt, og jeg vil da bestemt ikke afvise, at jeg kommer herud igen. Det kunne jeg godt tænke mig. Hvordan fik man sig egentlig lukket med herud til at skulle køre om kap med den her gamle Lucky Luke, vi har, der står ved siden af? Jamen, der var nogle meget insisterende folk fra Rival, der blev ved med at sige, at det her er en rigtig, rigtig god idé. De første fire gange sagde jeg nej, den femte gang sagde jeg ja. Hvad siger du så nu? Var det en god idé? Ja, det var rigtig sjovt. Det var en fed oplevelse og noget, jeg er glad for at have prøvet. Og på fjernsynet ser den ikke særlig langt ud, den der travbane, men jeg synes, der er uendelig langt, da jeg var herovre på den her side. Er der lidt mere respekt for de her kuske, der sidder bag ved 500 kilo hest nu og bare styrer dem rundt på cykelhjul, der ikke er tykkere end din? Ja, jeg har altid respekteret dem. Jeg vil sige, den eneste hest, jeg har prøvet at ride på, er en lille pony i Djurs Sommerland. Så jeg har virkelig respekt for, at de kan styre de der store krækker så flot. Vi skal også lige høre Preben Kjærsgaard. Du forregnede dig, Preben, og Armani S. Han nåede ikke frem til sejr. Hvordan har du det lige nu? Jamen, vi skulle have lidt spænding, så det gik fint jo. Og spænding, det gav du til publikum. Har du talt med Chris Anker inden løbet? Hvordan I ligesom skulle gøre det for, at der ikke risikerede at blive karambolage? Altså, jeg ved jo, at han var lidt usikker på cyklen, så. Og derfor så slog jeg lidt op i banen og ventede med at køre til de sidste 100 meter. Der var vi jo, den kunne aldrig blive tættere, så det var fint. Der var fuld fart over mål? Ja, det var der. Var det en god oplevelse? Jo, men jeg har prøvet det før, så jeg vidste, hvad jeg gik ind til. Kære publikum, og der er mange af jer her på Fyns Vedløbsbane i eftermiddag, vil I ikke være søde og give en kæmpe, kæmpe stor hånd til Chris Anker Sørensen og Preben Kjærsgaard og travhesten Armani S.